The big thing here is organization. I mean, if these guys were totally disorganized, there's no way they could be ready within 2 or 3 days for a concert. Har vi Folkeklubben og TV2. Det kræver rigtig mange e-mails. Hele den proces, der har været i morges med at få tingene ind, er en del af det. Det skal ud igen i aften. Der er lastbiler, der er køretilladelser, der er rigtig, rigtig mange ting. Men jeg håber på, at hvis alt kommer til at køre, og det bliver solskin, så bliver det den flotteste aften i den fynske landsby, og alle er bare glade, og det bliver en fantastisk aften. Det er fedt, der både er mulighed for at sidde ned og nyde musikken, og også komme op og stå og give den gas. Og så med det her vejr, altså, så er det jo helt, helt fantastisk.